Morgner er en særlig tid, fordi der er en fred og en ro, som ikke er mulig på andre tidspunkter af dagen. Det er rart at vågne op til fuglene, der er noget ved det, der føles helt rigtigt. Det er også her, jeg kan mærke, at der er rum til at tænke. Især om vinteren, hvor overgangen fra mørke til lys er noget helt særligt. Det er så smukt at være midt i den overgang. Fra nat til dag. Ja, alle ens sanser bliver ligesom vidne til, at nu går dagen i gang.